Hej og velkommen til skovnielsen.dk. Mit navn er Kasper Skov Nielsen, og det er min første videoblog. Så i dagens anledning er jeg blevet klippet, så ser lidt normalt ud. Og det er sådan set nok om mig. Men det vi vil forsøge at gøre her på skovnielsen.dk, det er at sætte lidt fokus på Drupal 7 og Drupal 7 udviklingen. Den skulle jo meget gerne gå i fuld release her i efteråret. Indtil videre så kører den i en beta, som jeg har installeret både på skovnielsen.dk og andre steder. Og den vil vi tage udgangspunkt i simpelthen at teste både kernen og tilkommende moduler. Så det var sådan set alt for nu. Hvis du har emner, du synes vi skal gennemgå, eller moduler, du synes vi skal gennemgå, jamen så smid mig en mail, eller skriv en kommentar til den her blog. Så tager vi det derfra. Jeg glæder mig til at se dig igen, og have en fantastisk dag.